Hej og velkommen til FL Airbrush. I den her video der vil jeg vise jer, hvordan man kan lave sin egen airbrushholder. Den her den har jeg selv lavet, og den har virket okay. Jeg har været meget irriteret på den mange gange, men jeg har aldrig rigtig fået gjort noget ved det. Da jeg var ude at male en lastbil, så var der en airbrush, der røg ned. Jeg stod på et stillads. Den landte på stillaset, og den røg hele vejen ned under lastbilen. Det irriterede mig meget. Og den gik jo selvfølgelig i stykker ude i dysen. Så derfor så vil jeg vise jer, hvordan man kan gå i byggemarkedet og finde nogle forskellige ting, og så lave sin egen airbrushholder. Så prøv at se med. Tips og tricks.